nyopdaget medicin med saccharin i. Det er Panodil brustabletter, 500 mg fra medicinproducenten Hadian Danmark. Og saccharin, det giver stigninger i dit blodsukker ifølge forskningen. Og hvorfor er der overhovedet et kunstigt sødestof i medicin, saccharin? Det giver ikke nogen mening, vel? Altså, alle kunstige sødestoffer er skadelige. Husk på, at der er også meget medicin, der er tilsat saccharin. Og det er et problem. Så jeg vil altid anbefale dig, at du undersøger, hvad der er i den medicin, du indtager, hvis du tager medicin. Du kan kigge ind på minmedicin.dk eller ind på indlægsseddel.dk for at finde ud af, om det er i, eller læs din indlægsseddel, hvis du har pakken i hånden derhjemme. Og udover det kan der også være aspartam i din medicin. Der kan du simpelthen ind på aspartam.dk for at finde ud af, hvad der er af medicin med aspartam i. Der er der en komplet liste derinde. Så det var en afsløring til jer. Del gerne videoen og følg med her på kanalen. Abonner for at se mine daglige videoer, og vi ses i den næste video.